Jeg vil nu vise, hvordan man udleder formlen for differentialkvotienten for funktionen f af x lig med x i anden. Formlen lyder f mærke af x0 er lig med 2x0. Det vi får brug for under udledningen, det er tretrinsprocessen og en kvadratsætning. Vi vil prøve at finde differentialkvotienten i et bestemt punkt, hvor x-værdien er x0. Forskriften er f af x lig med x i anden. Grafen for funktionen er indtegnet her. Det er en parabel. Der er indtegnet to punkter, nemlig vores punkt med x-værdien x0 og den tilsvarende y-værdi f af x0. Og så vores hjælpepunkt, hvor x-værdien er x0 plus h, og så den tilsvarende y-værdi f af x0 plus h. Jeg har så også indtegnet en rette linje, der går gennem de to punkter, nemlig sekanten. Trin 1 i tretrinsprocessen består i at udregne ændringen i y-værdierne. Det vil sige f af x0 plus h minus f af x0. Så indsætter vi x-værdierne forskriften heroppe. Det vil sige, først skal vi indsætte på x's plads x0 plus h. Det bliver altså x0 plus h i anden. Og så skal vi indsætte x0 på x's plads. Derfor får vi minus x0 i anden. I første led der har vi to størrelser, der lægges sammen inden en parentes, som så sættes i anden. Så kan vi bruge en kvadratsætning til at udregne parentesen. Og gør vi det, så får vi første led i anden, plus andet led i anden, plus det dobbelte produkt, og så skal vi stadig trække x0 i anden fra. Nu kan vi se, at x0 i anden og x0 i anden går ud i hinanden. Så tilbage har vi h i anden plus 2x0 h. Trin 2 går ud på at bestemme sekanthældningen. Det vil sige hældningen af den rette linje her. Vi beregner altså ændringen i y-værdien og dividerer med ændringen i x-værdien. Ændringen i y-værdien, det er det, vi lige har beregnet i trin 1. Det står i tælleren. Og ændringen i x-værdien, det er jo bare h. Forskellen mellem de to x-værdier er lige præcis 2. Vi kan se, at vi kan dividere med h i hvert led. Første led bliver så bare til h, og andet led bliver til 2x0. Det var så sekantens hældning. Den afhænger naturligvis af lighed. Tredje trin, det går så ud på at bestemme tangenthældningen. Her har jeg indtegnet tangenten i punktet, hvor x er x0. Og vi kan altså bestemme tangentens hældning ved at lade h gå mod 0. Det vil sige, at vi tager grænseværdien for sekantens hældning, når h går mod 0. Sekantens hældning, den har vi jo lige udregnet til h plus 2x0, så det indsætter vi. Og så skal vi altså tage grænseværdien til h plus 2x0, når h går mod 0. 2x0 sker der ikke noget med, men h, ja, det går jo mod 0, så det forsvinder. Og tilbage er der altså bare 2x0. Så hvad er konklusionen? Jo, for funktionen f af x lig med x i anden, så er differentialkvotienten givet ved et mærke af x0 lig med 2x0.